kurser i bliver præsenteret i samarbejde med vores sponsorer. Vi er jo en samarbejdsfamilie. Det er min kone, det er 2 børn, og så mine egne 2 børn. Nogle vil nok mene, at det er svært at kombinere en stor familie med 2 karriere- og fuldtidsjobs, men for os handler det om at tale sammen og hele tiden planlægge tingene. På den her måde, der er vi altid sikre på, at vi kan leve op til børnenes forventninger, fordi der er styr på, at tiden er til stede. Det overskud, det giver os, er vigtigt for os, og det er jo bare det, man skal finde ud af,